så mærkeligt, skinner uden lys. Jeg var ærlig, den bedste lige nu. Det første når jeg er færdig. Ryger på den gas, jeg tanker. Politiet, de kan stadig ikke fange mig. Emil, jeg er ild, jeg står i flammer. Polo alting, næste kræfter. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede i. Jeg er så så jeg må være en stjerne. Det er stadigvæk stabil, du kan se ud i det fjerne. Et vers fra Emil koster 25 jern. Hvorfor blev fuld lige pludselig så modern? Jeg er kold ligesom en fryser, du kan ikke fryse mig. Jeg viser højere, det ligner vi på stylter. Du kan ikke brænde mig, Emil er ikke brandbar. Kun en stabil, ingen andre.